skal måske. Jeg vil sendes afsted, når du skal med. For det her, det kan ikke blive ved. Vi ser os ikke tilbage. Det var det, vi lovede og sagde. Hvorfor er det så stukket af? Det er os, der burde stikke af. Vi ser os ikke tilbage. Det var det, vi lovede hinanden og sagde. Hvorfor er det så stukket af? Det er os, der burde stikke af. Vi burde stikke af.